Hvad så allesammen, og velkommen til endnu en omgang rewards, og så tænker I måske, hvad sker der? I dag er det lørdag, der burde ikke komme rewards, men en jeg kender, der hedder Jeppe, han er så sød at låne mig sin top 100 rewards. Han fik 30-0 i weekenden for første gang i år, og nogle af jer kender ham måske ikke, så lad mig fortælle lidt om ham. Han hedder selvfølgelig Jeppe, han var med til Nordisk Mesterskabskvallen sidste år, hvor jeg var i gruppe med ham, hvor han faktisk blev nummer 3, tror jeg, det vil sige, han var en plads for at kvalificere sig. Så var han også med til den her Bilka Live finale, hvor han også gjorde en fin figur, og jeg er overbevist om, at vi kommer til at se langt mere til ham, både på, altså til danske turneringer, men også måske i E-Superligaen, hvis der kommer en sæson 2. Og hvis I gerne vil ind og følge ham, så ligger der selvfølgelig nede i beskrivelsen link til hans Twitter. Jeg synes, I skal gå ind og følge ham, fordi hvis I ikke gør det nu, så kommer I sikkert til det på et andet tidspunkt. Og det bliver ikke normalt kutume det her med, at der kommer gode rewards to gange. Fordi at jeg er ikke typen, der går rundt og spørger folk, må jeg ikke få din top 100 rewards at åbne på YouTube. Men mere at jeg synes, Jeppe han fortjente det her shoutout, som jeg lige har givet ham. Jeg håber, han får en masse følger på Twitter. Og samtidig med det, så er det længe siden, jeg selv har fået top 100, så derfor er det selvfølgelig også længe siden, der er kommet top 100 rewards ud. Men jeg tænker, at vi logger på SharePlay og ser, hvad vi skal gøre med hans ting. Og ja, venner, nu er vi altså inde på Jeppes account, selvfølgelig over SharePlay. Det er stadig ulovligt at logge ind på andres accounts. Så han hedder Danish Wolves, og han er Midtjylland-fan. Hvis vi lige skal tage kig på hans hold, så har han altså et rimeligt decent hold, selvfølgelig med Ronaldo, Mbappé, Neymar som de offensive kræfter. Har Weir, hvad han nu hedder, hans søn deroppe, som han højst sandsynligt skifter ud med Mahrez. Stabil midterforsvar, fedt med to røde kort på baksene også, og så selvfølgelig Kanté, Vieira som de to defensive spillere. Men jeg tænker bare, at vi skal komme ind og se, han har både Division Rivals og Foot Champs præmier, og som vidt jeg ved, så har han nemlig, han kom i rang 1 i Division 1, og jeg er lidt i tvivl om, hvad han gerne vil have, jeg vælger, så det spørger jeg ham lige om hurtigt. Og han vælger altså, at vi tager de tradable pakker, hvor vi altså får en mega pakke og en ultimativ pakke. Ligesom i videoen i torsdags, der fik vi altså også en ultimativ pakke for Klaas, men som I kan se her, rang 1 i Division 1, super flot, en mega pakke og en ultimativ pakke. Og nu skal vi lige tage et kig på Team of the Week, inden vi begynder at åbne pakker, fordi jeg har kun tre spillere, som jeg gerne vil have til den kære Jeppe. Jeg tænker, at en spiller som Chiellini, han må simpelthen gå for noget. Og det gør han. Han går for langt over 200. Udover ham, så har vi selvfølgelig Aubameyang, som går for næsten 600. Og Timo Werner, som går for omkring 400. Det vil sige, der er altså Jaguar Aspas går også for 200. Der er altså rigtig gode muligheder for, at vi kan tjene nogle coins til Jeppe her. Og der er også en mand som Piqué, ikke går for så meget, men er højt rated. Og vi skal selvfølgelig ind og tjekke hans player picks først. Det bliver sådan, at de kommer frem på skærmen, og så bagefter, så skriver jeg lige til ham, hvem han synes, jeg skal vælge. Men her er Jeppes Foot Champs sindssyg præstation nummer 21 i verden med 30-0. Og han får altså 5 spillervalg med 5 mul. Det vil sige, at der er sindssygt store chancer for at få noget godt i de her spillervalg. Udover det, så får han en ultimativ Team of the Week pakke, som er en med 11 spillere. Han får 400k pakker, og så får han 125. Det passer ikke. 150k. Og jeg tænker bare, at vi skal i gang med de her player picks. Jeg er ret spændt på. Mig og Klaas fik jo ikke lige noget helt vildt. Jeg fik Cavarel som den bedste. Hvis I ikke har set den video, så gå tilbage og se den. Det er altså der, jeg får mit første icon nogensinde. Måske kan få et mere i dag. Who knows. Men nu går vi altså i gang med de her player picks. Og på den første, der ser det altså ud til, at vi får Bakayoko. Mit umiddelbare bud er, at han vælger Bakayoko. Mig og Klaas, vi valgte begge to skov. Men det tvivler jeg lidt på, at Jeppe kommer til at gøre, da jeg ved, at han er FC Midtjylland-fan. Og Skov er jo ikke bedste venner med Midtjylland, hverken fans eller spillere, specielt Svirtinko. Men det bliver altså Bakayoko, ham tager vi, Bakayoko. I får mig aldrig til at sige det rigtigt. Det bliver Bakayoko for evigt. Og 83 rated, stabil start. Vi håber selvfølgelig på at kunne få en Aubameyang på et tidspunkt til ham. Timo Werner tror jeg også ville være færmand. Han havde altså ikke tænkt på, at han også er på Team of the Week. Det synes jeg, det er ekstremt godt, også fordi han var så OP sidste år. Jeg ved ikke, om han er så OP i år, men han er i hvert fald, han er jo høj, og han har gode stats. Og jeg er helt sikker på, at det er ham, som Jeppe helst vil have. Han vil nok ikke vælge Bakayoko to gange i træk. Så næste, nu tager vi den her helt til højre. Der føler jeg, der gemmer sig en Aubameyang. Det tror jeg faktisk. Færmand igen. Vida. Altså, det er bare sådan, man kan ikke rigtig bruge Vida og Sulaimani til noget, fordi de er højt rated, men de spiller i nogle dårlige ligaer. Vida spiller i den tyrkiske, og Sulaimani spiller i den schweiziske.
Så jeg er ret spændt på, hvem han vil have, at jeg tager her. Ja, gutter, det bliver Sulaimani for rating, som han selv skriver. Det er selvfølgelig klart, når man ikke kan bruge nogen af spillerne, så er det selvfølgelig bare at vælge den med højst rating. Så lad os tage den første her og gemme den i midten. Håb på, der kommer noget her. Der får vi Chicharito. Ja, det er, altså jeg er næsten 100% sikker på, at han vælger Chicharito. Selvfølgelig, fordi han er fra den engelske, og der kommer der altså mange gode SPC'er. Ramirez er selvfølgelig også fra den italienske, så må ikke han bare... Vi tager Chicharito. Dygtig spiller, legende i både United og ikke andre steder. Så den sidste, det er altså nu, at vi skal have Aubameyang, hvis han skal være der. Det var han ikke, men der var til gengæld 86 rated Cabral. Så det er jeg 100% sikker på, at det er ham, han vælger. Men jeg skal lige være sikker dog. Så find nok 86 rated Cabral, og nu skal vi altså i gang med pakkerne. Vi gemmer selvfølgelig bare dem her, og jeg har aftalt med ham, at for at videoen ikke bliver alt for lang, så gemmer jeg bare alle spillere i klubben, som vi får her. Alle kort vi får faktisk. Der er en premium jumbo guldpakke, som er en 5K pakke. Så er der en 12K pakke, 400K pakker, en ultimativ pakke, en mega pakke. Det er helt vildt så mange pakker der er. Jeg tænker bare, at vi skal gå i gang. Og vi starter med den første 15K pakke her. Skal vi se, om der kommer noget i... Der kommer ikke noget EA-skilt, så derfor vælger vi bare at skippe den. Vi går ikke så meget op i de små pakker her, men vi gemmer selvfølgelig bare det hele og går videre til den næste, som er en 50K pakke. Så det vil sige, for nu af er der kun spillere. Jeg tør slet ikke tænke på, hvor mange spillere der er. Der er nok sådan 140 spillere eller sådan noget, så vi burde kunne få noget rigtig godt på et tidspunkt. Men først og fremmest, den her 50K pakke med sjældne spillere får vi. Ja, vi får ikke en walkout endnu. Vi får faktisk ikke engang en board, så det er helt forfærdeligt. Helt forfærdeligt indtil videre. Men igen, jeg fik et icon sidst, så måske kan vi få et igen i dag. Der var en Joao Cancelo, som selvfølgelig går for lidt. Nu har vi 400K pakker, og det bliver rigtig spændende at se, hvad vi får her. Vi starter bare med den første, og vi skal have en walkout på et eller andet tidspunkt. Det får vi ikke her. Det er en katastrofe. Prøv at tænke, hvis vi ikke engang får board. Okay, det gør vi dog. Får board, og det er fra Spanien VM. Det er Vitolo Kuke faktisk. 85 rated. Han burde sådan gå for en lille smule, tror jeg. Uden at være helt sikker, selvfølgelig. Hvis man skal have en, der ikke er walkout, så vil man selvfølgelig helst have altså sådan noget Kyle Walker, Davinson Sanchez, nogle af dem, der går for noget. Bailey ved jeg ikke, om han muligvis går for noget, men i hvert fald en masse spillere her, som han kan gå ind og kigge på, når han får sin konto tilbage en dag. Og jeg har faktisk først lige set, vi åbner lige den her mega pakke, fordi at det er en mindre pakke end 100 pakkerne, og vi får heller ikke nogen walkout, så vi går bare videre. Jeg vil ikke have den her video, den bliver lige så lang som min sidste Rewards video, men det var jo simpelthen fordi, at jeg simpelthen ikke fattede, at jeg fik et icon, og jeg sad bare og med mit hoved ned i mine hænder i nærmest 20 minutter. Men her er næste 100 kopak ikke en eneste walkout endnu. Den kommer der. Vi får en walkout. Kom nu. Kom nu med noget godt. Det bliver en normal guldspiller. Det bliver Spanien. Det bliver Alba. Det bliver faktisk Jordi Alba, hvilket er fint nok. Jeg tror, hvis I går tilbage på mine FIFA 19 rewards, jeg tror, der har været 6-7 af dem. Jeg har pakket, det er fjerde gang, jeg pakker Alba, tror jeg. Så det er vældig decent at få en walkout allerede nu. Jeg synes, det er et godt tegn. Måske kan der ligge en walkout, en Davinson Sanchez eller noget. Der ligger faktisk en Davinson Sanchez, som også går for omkring 30K. Det er meget imponerende pakke, og at jeg faktisk kaldte den også. Så det er vel faktisk over 100K på en pakke. Det er det faktisk, så yes. En 100K pakke, hvor man rent faktisk får 100K for dem. Det er ganske imponerende. Vi sætter bare de kort, han har i forvejen på transferlisten, så kan han selv vælge, om han vil kviksætte dem, eller hvad han vil. Nu tager vi den næste 100K pakke, og så må vi se, hvad det kan blive til. Jeg håber, Jeppe han er tilfreds med en walkout, som vi får. Kan det være en icon? Det havde også været for godt til at være sådan. Det bliver guldkort igen. Spanien. Hvis det er Silva. Det er David Silva 9. Jeg er 80 rated. Sindssygt. Det er lige til clickbait titel. Det er nok det, der står heroppe, venner. Medmindre der kommer et eller andet godt i informpakkerne, så er det nok ikke det. Silva, den gamle mand, kommer gående ind og ligner en fornøjelse. Så decent med to spanske walkouts og ikke Iniesta. Så skal det også sige, jeg ved faktisk ikke, hvad Silva han går for. Han burde gå for noget. Vi får også en discard inform, Parejo, Falcao og sådan noget. Så endnu en pakke, hvor han... okay, Silva går ikke for så meget. Han går for hvad? 40-45K måske? I hvert fald decent. Decent pakker, to i træk. Og nu skal vi til den sidste 100K pakke, inden at der er en 125 og en 11 Team of the Week spiller pakker. Så lad os se, kan vi få tre walkouts i træk? Det vil næsten være for godt til at være sådan.
Men det får vi altså. Vi får endnu en workout. Og det er lækkert. Vi får endnu en normal guldkort. Frankrig. CB. Det er Varane. Han får, jeg pakker Varane til ham. Jeg pakker simpelthen Varane til Jeppe. Hvor er det sindssygt, mand. Varane. Hvor er det lækkert. Hvad går han for 300k eller sådan noget? Det er jo fuldstændig vanvittigt. Ved I hvad, venner? Det her det må betyde en ting. At hvis Jeppe han får så 100 euro igen, så tør han faktisk godt at lade mig åbne den. Det var det eneste, jeg var nervøs for. Det var, at jeg fik skrald endnu en gang, som jeg altid gør for mig selv. Altså, han sidder og skriver til mig lige nu, at hans pakker, de her 100 kubak, er langt bedre end dem, han normalt selv får. For os egen rum. Jeg ved faktisk ikke, hvad. Okay, han går måske ikke rigtig for noget, men... Jo, går han lige for over 10k, men Varane, han er altså en helt stor mand i den her pakke, og han går for over næsten 250k. Det er da noget af en pakke, må man nok sige. Så altså, kæmpe profit indtil videre på de her pakker, så vidt jeg lige regner ud. Nu er jeg ikke så god til udregning, men... Det er da helt sindssygt, og vi har stadig den største af spillerpakkerne tilbage. 125k ultimativ pakke. Jamen, skal vi ikke bare åbne? Det er flere walkout i træk, hvis vi får en. Ej, det gør vi ikke. Nå. Det var næsten også for godt til at være sandt, men lidt ærgerligt, at det er en 125k pakke. Der står internetforbindelsen er lav, det håber jeg ikke, det gør jeg noget. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt, at det er lidt sløret og sådan, men jeg tænker, at det går. Vi er jo næsten færdige med videoen. Men den er godt nok sløret, det må man sige. Hakker også lidt. Her der får vi altså Dele Alli som den bedste. Og han er i dubletterne, fordi vi har fået ham tidligere. Så ikke den bedste 125 på pakken, men nu skal vi til den helt store pakke igen. Jeg har tre ønsker. Pichellini, eller Aubameyang, eller Timo Werner. Gerne to af dem. Og så måske Gnabry. Nogle af dem, der går for sådan lidt af de mindre. Men en ting er sikkert. Det her, det skal være en walkout. Og det er det. Kom nu med det Gabon flag. Kom nu. Det vil være helt sindssygt. Spanien, Piqué, okay. Det vil sige, vi får Piqué. Så det vil sige, at Gabon, altså hvad hedder han, Aubameyang, han kan godt være der. Han er 88 rated også. Jeg ved ikke, hvem der bliver rated højst af EA. Men hvis Aubameyang, han bliver rated højst, så kan vi selvfølgelig ikke få ham. Men der er en mulighed for det. Så lad os skippe og se, om han ikke godt kunne være der. Eller Timo Werner. Timo Werner er der. Hvor er det crazy? Det, den her 100, top 100 pakke, den kan han være 100% tilfreds med. Får altså Timo Werner, som går for over 400k, så vidt jeg husker. I hvert fald omkring 400k. Det er jo helt sindssygt. Cavaral går for, hvad? Ej, han er næsten, han er extinct. Han går for 100k. Hvad med Fairman? Han er sikkert også extinct, så. Ej, okay. Men altså, han har jo tjent, hvad? Han har jo tjent 600k bare på den her pakke, tror jeg. Og sådan, han har tjent 1 mil i det hele på at lade mig åbne hans rewards. Det tror jeg vist ikke, at Jeppe han kan være mere end tilfreds med. I hvert fald tusind tak til Jeppe for at lade mig åbne hans rewards. Jeg håber, han var helt tilfreds med, hvad jeg gjorde med dem. Jeg tror, at jeg fik genereret cirka 1 million coins. Og det er altså en kæmpe fornøjelse, selvfølgelig. Så tusind tak til Jeppe, og tusind tak til jer, der har set med derude. Hvis I kunne lide videoen, så husk selvfølgelig at smide den et like. Hvis I er nye herinde, så må I rigtig gerne subscribe til kanalen. Og ellers ses vi altså bare i næste video.